Jeg vil fortælle om børns livshistorie, eller rettere, hvordan børn udvikler deres livshistorie. Og hvorfor skal man undersøge det? Det spændende ved det er, at man faktisk ikke er sikker på, at børn kan fortælle deres livshistorie. Og det har vi så undersøgt, Dorte Berntsen og jeg, sammen på Aarhus Universitet. Og det skal det her oplæg handle om, hvordan børn udvikler deres livshistorie. Og hvorfor vil vi så undersøge det? Og det vil vi, fordi der har været to forskere, som havde Tilman Habermas og Susan Black, som på et tidspunkt kigget på al den litteratur, der er, som handler om, hvordan børn husker, eller hvordan børn fortæller historier. Og de hævder så, at der er et paradoks. De siger, at børn kan fortælle historier. Og det har vi sikkert alle oplevet, når de har fået læst en bog eller hørt en historie, så kan de genfortælle den, også når de er ret små. På den anden side kan børn også huske selvbiografiske oplevelser. Det betyder, når man spørger dem, når de kommer hjem fra skolen eller fra børnehave, hvad har du oplevet i det, så kan de fortælle om det. Så de kan huske selvbiografiske oplevelser, og de kan fortælle historier. Men de to forskere hævder, at det tyder på, at de børn kan ikke fortælle deres livshistorie. Og det er jo et paradoks, kan man sige. Og det sætter vi os for at undersøge. Men inden vi kunne undersøge det, er spørgsmålet, hvorfor mener de, at børn ikke kan fortælle en historie? Og det, de sagde, der er to ting i det. For det første skal man lære at fortælle en god historie. Og den gode historie, den har narrativ sammenhæng. Og det betyder, at den giver mening, helt enkelt, at den giver mening til den, der lytter, eller den, der læser historien. At der er en vis kronologi, en vis rækkefølge, at man forstår, hvem personerne er, at den har en ordentlig begyndelse og afslutning. Og denne narrative sammenhæng, det lærer børn ret tidligt i deres liv. Men, sagde de to forskere, den gode livshistorie, det er noget andet, fordi så skal man også have kulturel sammenhæng i sin livshistorie. Og det betyder, at man skal have en idé om, hvordan vores liv i vores kultur egentlig ser ud, inden man er i stand til at fortælle en livshistorie, som giver mening til alle andre. Så vi skal have viden om, hvordan det ideelle liv i vores kultur skal forløbe, inden vi er i stand til at fortælle en livshistorie, som giver mening til andre. Og denne forskning om det ideelle liv, det kalder vi i vores forskning det kulturelle livsskript. Og det kulturelle livskript, altså en idé om, hvordan vi mener, at livet ideelt set forløber i vores kultur. Og jeg har her en illustration, det er fra en svensk børnebog. Og der kan man se, selvfølgelig, livet begynder med fødslen og afsluttes efter et langt og lykkeligt liv med døden. Og indimellem sker der en masse ting, og der sker specielt en masse ting her i ungdommen, altså mellem sådan 10 og 40 år. Og så sker der egentlig ikke så meget mere. Så det er vores forskning om et ideelt liv i vores kultur. Men en ting er en børnebog, en illustration, men noget andet er at undersøge det. Og det har Dorte Berntsen og David Rubin, som er tilknyttet Aarhus Universitet, undersøgt. Og hvordan har de gjort det? De har gået ud og har spurgt en stor gruppe studerende og har sagt, at de skal forestille sig et spædbarn, som bliver født i dag. Og så bliver de spurgt om, hvilke er de vigtigste begivenheder, der kommer til at ske i et helt almindeligt spædbarns liv, fra det bliver født indtil det dør? Og de spurgte også, hvornår vil disse begivenheder ske i barnets liv? Altså folk skulle skrive begivenheder ned, som de syntes var vigtige i et nyfødts liv, og så også sige, hvornår de mente, de ville ske. Og på den måde nåede man frem til en liste med 30-35 begivenheder, og her har jeg så en liste over de top 10 livskriptbegivenheder i Danmark. Og de er her anført i kronologisk rækkefølge. Så det ideelle liv ser ud, eller vi forestiller os det på følgende måde, at man begynder i skole, når man er 6 år. Man bliver forelsket, når man er 16 år. Man flytter hjemmefra, når man er 19 år. Så får man en uddannelse, når man er 22 år. Får det første rigtige job, når man er 26. Bliver gift, når man er 27 år. Får børn, når man er 28. Så oplever man måske andres død, når man er 34 år, og så forældres død, når man er 49 år, og så man går på pension, når man er 65. Og det her i kronologisk rækkefølge, men faktisk de hyppigst nævnte begivenheder, det var at få børn, at blive gift og at begynde i skole. Så det er i danskernes øjne de vigtigste begivenheder i vores liv, der kan ske. Så det betyder, at vi har en ret præcis idé om, hvordan det ideelle liv i vores kultur skal se ud, og det betyder, at det der præcise idé betyder også, at vi er enige om, hvornår ting skal ske i vores liv.
Og siden han har forskerne også vist, at vi bruger altså de her kulturelle lydskrypt som en slags søgemaskine eller skelet, når vi bliver spurgt eller bedt om at fortælle vores livshistorie. Så tænker vi lige over, bevidst eller ubevidst, hvad er det nu, den anden person forventer, jeg fortæller om? Og så følger vi livskryptet og fortæller om de her ting, som at komme i skole, at få en uddannelse osv. Så hvis vi kommer tilbage til det her skema, kan man sige, så den gode livshistorie, den skal på den ene side have narrativ sammenhæng, men på den anden side er det også meget vigtigt, at den har kulturel sammenhæng, og vi mener, at den skaber man gennem det, at man har et livskrypt og refererer til det her livskrypt, når man fortæller sin historie. Men spørgsmålet er, hvordan er det så hos børn? Er det rigtigt, at børn ikke kan fortælle deres livshistorie? Hvornår kan børn fortælle deres livshistorie? Det var et spørgsmål, vi havde i vores studie. Og det andet var, er det rigtigt, at børn skal tilegne sig en del viden om, hvordan et liv ideelt set forløber i vores kultur, for at kunne fortælle deres livshistorie? Og det satte Dorte Berntsen og jeg os for at undersøge med en gruppe børn i en skole i nærheden af Aarhus. Vi havde 122 skolebørn, som deltog. De var mellem 9 og 15 år gammel. De gik i 3. klasse, 5., 6. klasse og 8. klasse. Og så blev de bedt om at skrive en historie om deres efterårsferie. Og det gjorde vi for at se, om de kan skabe en historie, som har narrativ sammenhæng. Er det rigtigt, at de kan fortælle en historie, som ikke er deres livshistorie? Og i næste omgang blev de så bedt om at skrive deres livshistorie, og de fik altså instrukser, hvor der blev sagt, fortæl dit liv, siden du blev født og indtil i dag. Det var helt klart instrukserne. Og til sidst blev de så bedt om at give et bud på et kulturelt livskript, ligesom vi gjorde med de voksne. Og jeg har et eksempel her på en efterårshistorie. Det er en dreng, som var på Stenomuseet i Aarhus, og jeg har altså ikke rettet i det. Det står her, ligesom han har skrevet det. Og han skriver, i min efterårsferie var jeg på Stenomuseum. Jeg skulle lave en robotbamse. Den skulle have en laserkanon. Det var en computermus med en lampe på. Den skulle også have jetpack på. Men det var rigtigt et propel. Den skulle også have hjelm på. Den fik jeg på med gaffitape. Den skulle hedde Kyber. Nu skulle vi tage et billede af den. Jeg måtte ikke tage den med hjem. Nu skulle vi ovenpå. Der så vi, hvordan nogen så ud, dengang der var past. Så skulle vi se skuespil. Der var en, der hed Kedekaj. Efter at have hørt den historie, kan vi forestille os den dag i drengens efterårshistorie. Det er en livlig historie, den har et sammenhæng, og vi ved, hvad der foregår. Så man burde mene, at børn, som kan skrive sådan en historie om deres efterårsferie, de er også i stand til at fortælle deres livshistorie. Men på det næste slide har jeg et eksempel på en livshistorie af en anden 9-årig dreng. Og han skriver altså som titel, min livshistorie. Og så skriver han, da jeg var 3 år, var jeg dumdristig. En dag skulle jeg til Kalø. Der løb jeg med et sværd i hånden, imens sagde jeg, kom, vi skal ud og redde kongen. Og her kan man se, det er en lille episode fra hans liv, men vi erfarer ingenting, hvornår han blev født, om han har familie, hvad hans hobbies er osv. Så det er bare en episode fra hans liv. Og jeg har et andet eksempel, som er lidt mere fyldig i en livshistorie. Det er en pige, som er 10 år gammel, og hun skriver, min livshistorie. Da jeg var 4 år, fik jeg en lille søster. Så fandt vi på, at hun skulle hedde Lise. Og da hun blev 1 år, var vi camping, og vi kørte til Tyskland, og så kørte vi til Paris, og så kørte vi til Danmark igen. Og da det var juni, var det min fødselsdag. Og der blev jeg 5 år, og så kom der gæster, og der kom også min onkel, og så kørte han hjem igen. Og det var min livshistorie. Her får vi lidt mere information om pigens liv, men det virker, som om hun ikke rigtig kan skelne mellem, hvad vi ville synes er vigtigt i en livshistorie, og hvad der ikke er vigtigt. Det er lige så vigtigt, at hun fik en lille søster for hende, som at hendes onkel kørte hjem igen efter hendes fødselsdag. Og ligesom drengen, som drengens livshistorie viste før, så begynder hun bare på et eller andet sted i sit liv, sin livshistorie, og Anna den også, da hun er 5 år gammel. Og jeg har faktisk noget eksempler for begyndelse i livshistorie, at der er mange børn, som bare begynder på et eller andet tidspunkt. For eksempel en 9-årig dreng, han siger, mine hunde tog med mig på skiferie. Vi ved ikke, hvornår eller hvor længe siden, vi erfarer ingenting. Og en anden dreng begynder med, at da han var 2 år, blev min mor og far skilt. Så vi kan forestille os, at det var en dramatisk begivenhed, så det giver mening, at han begynder med det. Og en ældre dreng begynder faktisk med sin fødsel, fordi der sker noget usædvanligt. Han siger, da jeg skulle fødes, kørte min far en hjort over.
Og det er bare noget eksempler, men når man kigger hen over alle børn og alle aldersgrupper, så kan man se et mønster. Her på det her diagram, der kan man se de blå søjler. De betyder, at de her historier begynder på et tidspunkt efter fødslen. Og de røde betyder, at børnene begynder deres livshistorie ved fødslen. Og kan man sige, at de yngste børn, 60% af børn i 3. klasse, de begynder deres livshistorie på et eller andet tidspunkt i deres liv. Mens de ældste børn, der er kun meget få, som ikke begynder med deres fødsel. Så der er en klar udvikling, at børn lærer at fortælle en livshistorie, som vi synes er mere sammenhængende. Og det samme gælder faktisk for slutningen af livshistorien. Der er noget, som slutter på et eller andet tidspunkt, som den her dreng på 11 år, som siger, da jeg var 7 år gammel, købte mine bedsteforældre en hund. Eller en pige på 11 år, som siger, jeg er blevet meget stort, siden jeg blev født. Men nogle af de ældre børn, de kigger faktisk tilbage på deres liv og har en slags resume med, som den her meget, ja, kan man sige, filosofiske dreng på 14, som siger, jeg er rigtig glad for min barndom. Det er nok den, der gør, at jeg har et stort overskud nu. Og igen, den her udvikling, som man kan se her, den finder vi altså overalt i alle børnegrupper. Og det kan man se her i 3. klasse, det er den blå søjle, så der er over 70% af børnene slutter deres livshistorie på et eller andet tidspunkt i fortiden. Og så udvikler det sig sådan, at de fleste i 5. og 6. klasse, de afslutter deres historie i nutiden, og størstedelen af de ældste børn, de har altså sådan et udkig i fremtiden, eller også så kigger de tilbage på deres liv og slutter historien på den måde. Så man kan sige, at det vi fandt, at yngre skolebørn kan fortælle relativt sammenhængende historier om enkelte oplevelser. Men de kan ikke fortælle en sammenhængende livshistorie. De begynder på et eller andet tidspunkt, de slutter på et eller andet tidspunkt, og de skelner ikke mellem de begivenheder, som vi vil synes er vigtige og ikke er vigtige. Og så er spørgsmålet jo, hvorfor kan børn ikke fortælle deres livshistorie? Og der mener vi jo, det er fordi, man skal tilegne sig viden om, hvordan et idealiseret liv forløber i vores kultur, for at kunne fortælle sin livshistorie. Altså med andre ord, at man skal have et life script, et relativt voksent kulturelt life script, eller livsskript, for at kunne fortælle sin livshistorie. Og hvordan kan vi så teste, hvor voksen eller ikke voksen et livsskript er i børn? At det gjorde vi ved at sammenligne med en voksengruppe. Og her er sådan en graf, som viser, at hvis vi nu går ud fra, at voksnes livsskript er 100% voksen. Og når man så sammenligner med børnene, så kan man se, at 3. klasses børn, deres livsskript eller livsskript, kulturelle livsskript, er i gennemsnit 60% voksen. Og så er 5., 6. og 8. klasses børn, de har et relativt voksent livsskript, men det er alligevel ikke ligesom de voksne. Så det skal virkelig udvikles og læres, det her livsskript. Og vi fandt altså, at livshistorien bliver mere sammenhængende i takt med, at barnet udvikler et mere normativt livsskript. Og det vil jeg gerne illustrere her til sidst med et eksempel. Vi har lavet den her undersøgelse, jeg har talt om for 3 år siden, og der er en klasse med, som dengang der var 9-10-årige børn, og vi har nu gentaget og udvidet den her undersøgelse i år, og nu er de her børn 3 år ældre, og så vi kalder longitudinal data. Vi kan undersøge børn over en længere tidsrum, og det har vi gjort. Og der er en dreng, som hedder Jakob, og her er hans livshistorie, da han var 9 år gammel. Der skrev han, da jeg havde lige lært at gå, og jeg havde tungen ud, og så faldt jeg, og min tunge blev bidt halvt over, og så skulle jeg på hospitalet. Og så den dag, jeg kom hjem, så gad jeg ikke at gå med sut mere, og jeg har stadig et år. Så det, han har oplevet noget dramatisk, da han var en lille dreng, og den eneste episode, han har i sin livshistorie. Og så må man gå ud fra, ifølge teorien, så burde hans livsskript også være meget barnligt, så at sige. Og det er her, hans livsskript, da han var 9 år gammel. Og hans forestiller sig altså, at det almindelige liv oplever de her 10 begivenheder. At han er syg, når han er 0 år, så bliver han berømt, når han er 1 år gammel. Han flytter til England, når han er 10 år, og så flytter han tilbage til Danmark, når han er 20 år. Og han er rig, når han er 30. Han bliver berømt igen, når han er 35. Og han bliver en berømt fodboldspiller, når han er 15 år gammel. Og så bliver han pensioneret, når han er 36 år gammel. Og så dør han, når han er 70 år gammel. Og i det her livsskript, der er altså kun de 2 sidste begivenheder, også begivenheder, som voksne nævner i deres livsskript. Og så kan man sige, at det er måske realistisk for en fodboldspiller at gå på pension med 36, men ellers er det ikke realistisk aldersmæssigt. Så
det er Jakobs livsskrift i dag som 12-årig, og den ser lidt anderledes ud, kan man sige. Der siger han, at man begynder i skole, når man er 6 år, så kommer man på gymnasiet, når man er 21 år, og han får gode karakterer i 9. klasse, når man er 15 år. Han får nye venner, når han er 20 år, begynder med at drikke og faste, når man er 16 år, får et arbejde, når man er 21, kone og børn, når man er 26 år gammel, karriere, når man er 30 år, skal pensioneres, når man er 60, og død, når man er 100 år gammel. Og det er et livsskrift, som ligner meget mere de voksnes. Og der er faktisk i det her 7 begivenheder, som også de voksne nævner i deres livsskrift. Så hvis det er rigtigt, at børn skal udvikle et mere voksent livsskrift for at kunne fortælle deres livshistorie, så burde Jakobs livshistorie nu som 12-årig se anderledes ud og mere sammenhængende end som 9-årig. Og det gør den også. Her er hans livshistorie nu, den er altså et stykke længere, og han begynder faktisk med fødslen. Han siger, at det hele startede med, at jeg blev født på Aarhus sygehus. Da jeg var 2 måneder gammel, gik min mor til et eller andet, hvor man mødte andre mødre. Der var det en dame, der havde fået et barn på samme stue som mig. Hun hed Lene, og barnet hed Bo. Mig og Bo har gået i børnehave sammen, dagplejer og går i samme klasse nu. Vi er bedste venner nu, og har tænkt, at vi skal på skiferie sammen næste år. Han kører på snowboard, og jeg kører på ski. Og så vender han tilbage til denne oplevelse. Da jeg havde lige lært at gå, løb jeg med tungen ud af munden og faldt. Da jeg faldt, bed jeg min tunge af halt, og da jeg skulle på skadestuen, sagde lægen, at man ikke kunne sy en tunge, for en tunge er en muskel. Han sagde også, at den eneste måde, at den kunne gro sammen på, var ved at lade den være i ro. Fra den dag har jeg aldrig brugt sut. Da jeg var startet i børnehave, hostede jeg og kunne ikke få luft, så vi tog til læge igen. Vi fik at vide, at jeg havde astma, og jeg skulle til en speciallæge hver 3. måned. Jeg har astma stadig, men lider ikke af det. Jeg har fået det rigtige medicin. Så det er en sammenhængende livshistorie. Det begynder med fødslen, og den slutter faktisk med en lille udkig tilbage i over Jakobs liv. Så det er bare et eksempel, men det underbygger at den her teori, at der er hold i at sige, at den gode livshistorie, den har narrativ sammenhæng, men den skal også have kulturel sammenhæng, som bliver skabt gennem livsskriptet. Og det er det, børn skal lære, inden de kan fortælle en sammenhængende livshistorie, er at tilegne sig et livsskript.